Denne video skal handle om berettermodellen. Berettermodellen bruger vi ofte i forbindelse med filmfortællinger. Men man kan også godt bruge berettermodellen i forhold til tekster. Blandt andet kan man bruge den til at gå ind og kigge på, hvordan en tekst er bygget op, altså tekstens komposition. I forhold til film, så bruger vi berettermodellen til at gå ind og kigge på, hvordan en film er bygget op. Men vi bruger den også til at gå ind og kigge på, hvordan en film udvikler sig i forhold til spænding over tid. Berettermodellen kan siges at være en model, som vi kan bruge i arbejdet med at skulle analysere eller udvikle en film. Målet med denne video er, at du får en forståelse for berettermodellen. At du lærer modellens punkter at kende, og at du kan forklare dem, når vi mødes til næste lektion. Første punkt i modellen er anslaget. Anslaget kalder vi også for appetitvækkeren. Her får vi noget at vide omkring, hvad det er for et tema, hvad det er for en stemning, og hvad det er for en stil, der er på spil i netop denne film. Det næste punkt er præsentationen. I præsentationen præsenteres vi for personer, hvad det er for et miljø, de her personer de færdes i, hvad det er for nogle interne relationer, der er imellem de her personer, og vi får noget at vide omkring, hvad det er for nogle konflikter, der er på spil i filmen. Det næste punkt er uddybningen. I uddybningen får vi lidt mere at vide om det, vi fik at vide i præsentationen. Det uddybes altså, hvad det er for nogle forhold, hvad det er for nogle intriger, og hvad det er for nogle baggrunde, der er for de her personer. Vi får også en idé om, hvem der er god og hvem der er ond, og hvem vi skal holde med resten af filmen. Det næste punkt er point of no return. Point of no return kalder vi også for hovedpersonens vendepunkt. Det her punkt i filmen signalerer, at der ikke er nogen vej tilbage. Hovedpersonen må tage kampen op, koste hvad det koste vil. Det næste punkt på modellen er konfliktoptrapningen. Konfliktoptrapningen handler om, at den her kamp, som hovedpersonen har taget op, den intensiveres. Og det gøres den på baggrund af nogle udfordringer og forhindringer, som vores person møder. Det næste punkt i modellen er klimaks. Klimaks er også det punkt på modellen, der er allerhøjest i forhold til spænding. Klimaks kalder man også for det afgørende slag. Det er her det hele kulminerer. Derfor snakker man også om, at klimaks kan kaldes for konfliktløsning, fordi her må konflikten løses. Det kan både være til den godes fordel eller til det dårliges fordel. Uanset hvad, må konflikten løses. Det sidste punkt på modellen er udtoning. I udtoningen der samles alle de løse ender, der har måttet opstå gennem filmen. Og man snakker også om, at der skabes harmoni. Det behøves ikke nødvendigvis at være den harmoni, der var i starten af filmen. Det kan være en helt ny harmoni. Vi har nu været igennem alle 7 punkter. Og sådan her kommer modellen til at se ud, når vi har alle 7 punkter på den. Det, der er vigtigt at bemærke her, det er, at vi ud af y-aksen har spændingen, og at vi ud af x-aksen har tiden. Næste gang vi mødes, skal vi prøve at anvende modellen på en kortfilm. Så sørg for at have styr på, hvad modellens punkter hver især betyder. Det var dagens lektie. Vi ses.